Den her video, den handler om musikalitet og lederskab. Det er et helt nyt træningsforløb for ledere, hvor vi har arbejdet ud fra en særlig musisk-filosofisk pædagogik. Mit navn er Michael Højlund Larsen. Jeg er studieleder på Erhvervsakademi Sjælland, Campus Nykøbing, hvor jeg arbejder blandt andet med diplomuddannelsen i ledelse. Sammen med Allan Gardersø, der er leder af Guldborgsund Musikskole, har jeg skrevet artiklen Musikalitet og lederskab. I artiklen der undersøger vi, hvordan vi gennem musisk træning af ledere kan udvikle ledernes lederskab. Helt konkret så har vi gennem 6 workshops af hver 2,5 time trænet lederne i rytmisk samspil ud fra den cubanske musiktradition. Det har betydet, at lederne har spillet congastrommer, de er blevet trænet, instrueret, har øvet sig og dirigeret og ledet hinanden. Vores ledelsesteoretiske afsæt har været en filosofisk forståelse af ledelse. Vi har blandt andet arbejdet med ledelsesdyder, som for eksempel lytning, timing, nysgerrighed, ydmyghed og evnen til at holde pauser. Det er elementer, som også er indeholdt i musikalitet, som vi tænker er en forudsætning for lederskab. Det særlige i det her forløb er, at vi har flyttet vores pædagogiske fokus fra at være på fornuft, refleksion, analyse, det at læse et pensum, skrive opgave osv. Vi har flyttet vores pædagogiske fokus til det æstetiske, til det sansemæssige og dermed til det musiske. Og vi har haft et særligt fokus på, at man skal øve sig for at blive bedre. Ledelsesdyder er nemlig noget, der kan trænes, det kan opøves. Vi har løbende de 6 musiske workshops arbejdet med en balance mellem instruktion, øvning, pauser og filosofisk refleksion. Konklusionen på baggrund af dels en spørgeskemaundersøgelse og et fokusgruppeinterview er, at vi gennem de her aktiviteter og gennem en særlig musisk-filosofisk pædagogik har kunne skabe et fællesskab blandt lederne, et frirum, hvor de har haft mulighed for at danne sig selv som ledere og derigennem udvikle deres musikalitet og dermed deres lederskab. Det lederne selv siger er, at de har oplevet, at de i en tryg og glædesfyldt atmosfære har kunnet udfordre sig selv og hinanden og dermed har kunnet udvikle sig som ledere. Det er et fællesskab, der har indeholdt en individuel træningsbane for hver enkelt leder. Samtidig har det været et fællesskab, hvor de har haft mulighed for at arbejde sanseligt, kropsligt og så endda med glæde, som de siger. I artiklen kan du læse, hvorfor vi overhovedet har påbegyndt det her arbejde. Du kan også læse om, hvad lederskab er i vores forståelse. Du kan læse om, hvordan vi forstår musik og musikalitet. Og du kan ikke mindst læse om, hvordan vi har arbejdet på hver enkelt workshop. Og samtidig kan du selvfølgelig læse konklusionen i form af, hvad siger lederne i forhold til deres oplevelse og deres udbytte af at have været med på musikalitet og lederskab.